Rigtig mange mennesker har frygt for at tale i forsamlinger. Det handler altså om frygt for at fremlægge, frygt for at holde tale, frygt for at stå der, og alle øjne vender op mod en. Det der med, at man skal stå i en navnerunde, nogle gange holder man sig væk fra kurser, fordi at der er den her navnerunde. Så det vil jeg prøve at se, om ikke vi kan gøre noget ved her. Så du starter med at banke her på håndkanten. Selvom jeg har den her frygt for at tale i forsamlinger, så elsker og værdsætter jeg mig selv. Og jeg kan være tryg og sikker. Selvom jeg har den her frygt for at tale i forsamlinger, så er jeg elsket, tryg og sikker, og alt godt kommer til mig ud af den her situation. Selvom jeg har den her frygt for at tale i forsamlinger, så kan jeg være tryg og sikker, og alt godt kommer til mig ud af den her situation. Selvom jeg har den her frygt for at tale i forsamlinger, så er jeg præcis som jeg skal være. Og jeg er nok. Selvom jeg har den her frygt for at tale i forsamlinger, så er jeg lige præcis som jeg skal være. Og jeg kan være tryg, og jeg kan være rolig, og jeg kan være sikker. Denne frygt for alle de øjne, der kigger på mig. Alle de øjne. Denne frygt for at kede andre mennesker. De synes, jeg er kedelig. Og så kigger de sådan. Alle kigger på mig. Alles opmærksomhed bliver vendt mod mig. Det er forfærdeligt. Denne frygt for at stå i en forsamling og tale. Denne frygt for at stå over for mange mennesker og sige noget. Jeg kommer til at vrøvle. Jeg kommer til at sige alt muligt forkert. Jeg kommer til at sige noget, jeg slet ikke mener. Jeg kommer til at lave fejl. Jeg kommer til at ligne noget, der er løgn. Jeg kommer til at fremstå virkelig dum. Så jeg har den her frygt for at tale i forsamlinger. For jeg ved bare, der kommer til at ske noget forfærdeligt. Alle kigger på mig. Alle de her øjne. Oven på hånden. Luk øjnene. Åbn øjnene. Kig ned til den ene side. Lige ud. Kig ned til den anden side. Lige ud. Hele vejen den ene vej rundt. Hele vejen den anden vej rundt 2 gange. Og luk øjnene og nyn nogle toner. 1, 2, 3, 4, 5. Denne frygt. Jeg kan mærke den helt op i halsen. Denne frygt. Og jeg kan mærke den i brystet. Denne frygt. Og jeg kan mærke den i maven. Denne frygt. Denne frygt for at tale i forsamlinger. Denne frygt for at stå her, og alle kigger på mig. Denne frygt. Træk vejret dybt her. Denne frygt for at stå her foran mange mennesker. Denne frygt for at tale foran mange mennesker. Denne frygt for at tale over for mange mennesker. Denne frygt for at tale over for andre mennesker. Denne frygt for at tale foran andre mennesker. Alle de øjne. Alle de holdninger. Denne frygt for at tale foran andre mennesker.
denne frygt for at tale foran andre mennesker. Denne frygt for at tale foran andre mennesker. Jeg får bildt mig selv ind, at jeg dør af det. Jeg dør, hvis jeg taler foran andre mennesker. Jeg vil faktisk hellere dø, end at tale foran andre mennesker. Jeg dør. Jeg dør, hvis jeg taler foran andre mennesker. Jeg dør, hvis jeg taler foran andre mennesker. Jeg dør, hvis jeg taler foran andre mennesker. Den her frygt, den er så forfærdelig. Denne frygt for at tale foran andre mennesker. Denne frygt for alle dem, der kigger på mig. Denne frygt. Denne frygt. Denne frygt. Og læg lige hånden her på hjertet, og så banker du her. For selvom jeg har den her frygt, og der ligger en masse til grund for den frygt, og jeg fokuserer på alle beviserne, der er, for at det kommer til at gå galt, så er jeg nok. Jeg er præcis, som jeg skal være. Hverken mere eller mindre. Og jeg ved, at 65% af dem, der sidder i lokalet, de har det ligesom jeg har det. Og jeg er så forfærdelig bange. Sandsynligheden for, at jeg dør, ved jeg godt er lille. Men jeg er virkelig, virkelig bange. Så tanken om at skulle tale foran alle de mennesker er helt forfærdelig. Men selvom det er sådan, så er jeg god nok. Jeg er god nok, uanset hvad jeg siger. Og jeg kan kun gøre mit bedste. Jeg kan kun gøre det, jeg kan. Og det, jeg kan, og det, jeg gør, det er godt nok. Resultatet er ikke op til mig. Resultatet ligger langt ude i fremtiden. Jeg skal kun tænke på det, jeg skal. Jeg skal tænke på den, jeg er. Jeg skal tænke på det, jeg vil. Og jeg skal tænke på, det jeg gør, er godt nok. Resultatet er ikke op til mig. Jeg kan kun gøre mit bedste. Så jeg vil huske at trække vejret. Jeg vil huske at give mig god tid. Jeg vil huske at være til stede. Så jeg er nærværende. Og ved, at jeg er lige nu. Jeg er ikke i tidligere oplevelser. Jeg er lige her. Og jeg er elsket, tryg og sikker. Og alt godt vil komme til mig ud af den her situation.